Jamen, jeg sidder med vores nye slip-on, som vi kalder den. Hvis du er ude og se efter en sko, som er nem at træde i og hurtigt at sparke af, så er det slip-on, du skal vælge. Den har en lille smule hæl, så den stadigvæk har greb om din hæl, så den er nem at gå i. Vi har lavet skoene i 3 forskellige bredder, så når du vælger din størrelse, så skal du vælge efter længden på din sko, og så prøv at se på vores målskema, hvor bred din fod er. Så får du en sko, som passer til din fod. Uld er genialt at gå i, fordi uld kan optage så meget fugt. Så hvis du går i de her uldsko i bare fødder, så vil de optage fugten fra dine fødder, og de vil holde dine fødder tørre og varme. Derfor er uld altid behageligt at gå i, både sommer og vinter. De kommer ikke til at lugte af det, fordi ulden har et naturligt indhold af lanolin, som koder hver enkelt fiber i fårs uld her. Og det betyder, at lugt og snavs ikke kan trænge ind i skoene. Alle vores sko er lavet i 100% ren uld. Der er ingen plastik eller kunststoffer i ulden overhovedet, og sålerne er lavet af naturgummi. Det betyder, at du kan smide de her sko tilbage i naturens kredsløb, når du har brugt dem. Lanolinindholdet i ulden gør også, at skoen vil være vandskyende. Den er ikke vandtæt, men den vil sky vand, hvis du går ude i let regnvejr for eksempel. Der er mange, der tror, at uld det krasser. Uld, der krasser, er ikke behandlet rigtigt. Det her er 100% naturlig uld, stadigvæk med det naturlige indhold af lanolin. Så du skal ikke være bange for, at de krasser. Tværtimod anbefaler vi, at du går i dem i bare fødder.